hedder Caroline Marciari. Velkommen til Europæiskes hjemmeside. Her kan du se små videoer af mig og af alle mulige andre ting, som jeg ikke lige kan huske, fordi jeg prøver at sige det hele vejen igennem. Det er rigtig godt. Her kan du se mere noget om, hvad sagde du? Far. Og de gange, vi har haft brug for europæiske med hensyn til sygdom eller et eller andet. Jo, jeg kan godt nu. Nej, det var ikke rigtigt. Du ved, når jeg kan huske ret slutningen, så kan jeg ikke huske starten. Hvad var starten? Og hvad var det sidste? Far? Far? Du kan også se nogle små videoer om samarbejde. God fornøjelse. Så sagde jeg det igen. Det er ikke nemt at sproge danmarksk. Da det jeg sagde, jeg lavede ikke nogen fejl. Det tog lige præcis 79 sekunder.